Jeg skulle lige 2 år nede i Afrika. Jeg startede en dansk skole hernede. Det er pisse sødt alt sammen. Jeg har desværre ved lige at forstå, hvad det er, vi er gang i. Men altså, jeg tror, der kommer. Jeg vil bare lige sige til alle jer, Krydse Kartel fans i Danmark. Ha' en god jul for fan. Og dans igennem. Kom til Afrika, hvis I vil. Det er pisse fedt hernede, bare. What's that?